Bæredygtighedsfestivalen er i fuld gang, og vi er jo rundt og besøge butikkerne omkring bæredygtighed. Og nu er vi gået ind her, hvor I sælger garn. Ja, det er vi. Bæredygtighed, yes. Det er jo også noget, I kan være med på. Det er det. Vi har faktisk rigtig mange af vores producenter, som arbejder meget bæredygtigt. Karen Klarbæk, som faktisk kommer i eftermiddag og holder foredrag, hun er meget bevidst om det her med bæredygtighed i forhold til både produktion, men også hvordan man skiller sig af med affaldsprodukter. Og så vores kurve fra Hammershus Fairtrade, som hjælper kvinder i Ghana med at få husholdet til at hænge sammen. Så det synes vi i hvert fald er meget bæredygtigt. Og er det det eneste garn, I har, eller er der også andre producenter, altså, der gør inden for det her? Det gør der flere og flere, der gør, især økologiske. Men Karen, hun er absolut den mest bæredygtige. Det er guruen inden for bæredygtighedsgarn. Ja, det er det. Ja. Det er hun. Men er det noget, I kan mærke, at der så er nogen, der efterspørger? Eller er det sådan, eller skal I sådan pres til folk? Men der er rigtig mange, som er interesseret i, hvordan man behandler ulden, efter det bliver klippet af foråret. Om det bliver behandlet, inden det kommer ud til os, og hvordan det bliver behandlet. Det er der flere og flere, der er meget optaget af. Ja. Okay. Men i hvert fald bæredygtigt, det kan man altså også finde herinde hos jer. Det kan man i hvert fald.